Så kan vi også se alt, hvad du gør, og hvad du vælger. Ja. Skal jeg sige noget, mens jeg skal bare gøre det? bare snak op til. Så kan jeg spørge. Ja. Ny kunde, nyt mobilnummer. Trykker vi herop. Så skal vi vælge sælger. Det er så mange. Så er det en ny kunde, så skal vi vælge privat erhverv eller mellemerhverv. Det er et privat kunde. Og vi skal tage stilling til et mobilabonnement eller et mobilbredbåndsabonnement. Det er altså et mobilabonnement. Og du kan først gå videre, når den bliver grøn. Jeg kan først gå videre, når det bliver grøn. Ja, de herude, de indikerer, om der er nogle fejl. For eksempel, om der er fejl i sygesikring, om der er fejl i navn, om fejl i adresse eller så videre. Nu siger vi ikke lige CPR-nummer, hvis du bare taster CPR-nummer. Så taster jeg CPR-nummeret ind, og så når det er gjort, så kan jeg hente alle kundeinformationer på Camilla for eksempel. Så kommer alt hendes op. Den bliver ikke grøn endnu, fordi at vi skal se billedlegitimation, før man kan få oprettet et abonnement hos TC. Så vi skal have et kørekortnummer, og det bliver lige et fiktivt kørekortnummer. Så bliver den grøn, så der kan jeg gå videre. Juridisk ejer. Grunden til, at den ikke bliver grøn nu, det er fordi, jeg skal aktivt sige, at jeg har set dit sygesikringskort. Det er ikke nok med, at du bare siger dit CPR-nummer. Og det er jo sikkert, den her henter jo fra CPR-registeret. Så det er selvfølgelig, de oplysninger kommer rigtigt nok, men enhver idiot kan jo få noget CPR-nummer og så sige det højt. Så jeg skal krydse af, det er ligesom, den står ligesom på mig. Skal du så både se altså sundhedskort og kørekort, eller må du gerne tage CPR-nummer på kørekortet? Nej. Jeg skal se kørekortet, fordi der står kørekortnummer på. Så jeg skal se det fysisk og kigge på personen, om det er ham, der er på billedet. Og så skal jeg krydse af. Man kan sige, det her kan man jo simpelthen bare gøre. Så i den forstand er der jo ikke så meget sikkerhed i det, hvis man bare gerne vil have det selv. Så kan jeg jo bare sige ja. Men det er jo derfor, der er så meget snyd. Men jeg tænker bare, at CPR-nummeret står jo på kørekortet. Det gør det, ja. Lige præcis. Er det nok at kigge på det? Nej, for jeg skal også tjekke, om adressen er rigtig. Men jo, i princippet vil det være nok, fordi at den henter jo sådan set oplysninger. Selvfølgelig. Så jeg krydser af med sundhedskort, og den bliver grøn. Lige så snart jeg har gjort det, så starter der en kreditvurdering. Den starter herovre. Den går simpelthen ind og kreditvurderer dig som person. Ja. Så den står og kører herovre. Normalt vil du så have valgt, hvilken telefon man køber? Ja, lige om lidt. Den kommer nu. Okay. Ja. Så først inden jeg kan gå videre igen, så skal jeg vente på den her. Den afventer svar. Jeg skulle lige have hjemme som betød. Nej. Det er koordineret med banker? Det er vores kreditvurderings afdeling. Er det sådan noget som RKI og sådan noget? Eller? Ja, om du er kreditværdig. Den bliver så godkendt, heldigvis. Så du bliver godkendt, så det vil sige, at den er godkendt, så jeg kan gå videre. Hvis den nu var blevet afvist, så havde den skrevet afvist, så holder jeg musen over her, så har jeg fået sådan et nummer. Du kan lige zoome ind på det. Sådan et CEID-nummer der, som jeg så skal jeg tage telefonen. Jeg skal tage vores telefon her i butikken, og så skal jeg ringe ind til vores kreditvurderingsafdeling og sige, hej, jeg har en kunde, der er den desværre blevet afvist, hvordan kan det være? Og så skal jeg give det nummer, og så fortæller de, det kan vi se, det er en fejl, det retter vi lige. Eller kunden skal ikke have noget hos TDC, kunden skylder penge. Og hvis kunden skylder penge, så kan man sige, farvel tak, vi må ikke sælge dem. Du skylder penge. Men kan det der være, at kunden skylder penge til jer, eller er det bare, at man f.eks. er registreret i RKI som dårlig betaler? Det kan være, at den tjekker, om kunden skylder penge til TDC. Okay. Og om det er om dårlig betaler, altså over RKI, men ikke om den skylder penge til andre selskaber. Ja. Sådan her. Ja. Efter den er grøn, det der er også lidt noget andet er, det er, at den her hele skemaet skal man lave inden for 6 minutter. Hvis jeg ikke når at få alt det her kørt igennem inden for 6 minutter, så skal jeg lave en ny kreditvurdering. Så har du 2,5 minutter. Ja, præcis. Jamen, vi laver det igen. Nå, så går jeg herned, så vælger jeg alle abonnementer. Der er en masse flere abonnementer her, men den vælger ligesom dem, der er normale, når man køber en bil. Den vi snakkede om, det var for eksempel 4 timers pakken. Den her, den viser alle mobilpakkerne, som er ligesom de samlede pakker, hvor hernede det er de der pakke selv. Så jeg kan vælge alle mobilabonnementer. Men nu ved jeg, at kunden skal have en telefon, så jeg bliver nødt til at vælge den her. Minimum den her i hvert fald. Så den krydser af, og den bliver selvfølgelig grøn. Der er jo ikke så meget hej ved det. Men igen, du kan godt se, at det går. Altså, det tager lang tid, og den skal lige. Den er lidt irriterende nogle gange, og man tænker, kom nu. I princippet ville jeg godt kunne gå videre her, men den skal jo stadig blive grøn, inden jeg rigtig kan lave det helt færdigt. Og udover det, så skal den her skal faktisk blive grøn, for lige om lidt, der kommer her under, når jeg vælger den her, hvilken mobil. Den kom der. Det tog hvad? 30 sekunder. Så kommer her. Så har jeg valgt den her, så kommer ligesom tilvalgt service under det her abonnement. Så skal jeg ind og vælge, okay, skal det være, vi leger det en bankrate, fordi det der er mest omfattende. Kunden vil gerne have afbetaling. Kunden har ikke råd til at købe den her telefon til de 5.000, så kunden skal have en afbetaling. Så skal jeg gå ind i et nyt, så inden vi når hertil, så skal jeg lige høre, hvor mange måneder kunden gerne vil have en afbetaling. Jeg åbner en ny fan,
gå ind på vores intranet, gå ind i værktøj og links, gå ind i rateberegner. Godt. Så skal jeg vælge terminal. Det er en iPhone 5S. Og abonnementet 4 timers pakke. Søg. Så kommer der en liste her. Det her det telefonen koster uden abonnement. Det her koster telefonen med abonnement. Det her rabat får du. Det er differencen mellem de to, fordi du opretter et abonnement sammen med telefonen. Det her koster abonnementet om måneden. Og det her det er, hvad du kommer til at give i minimum 6 måneder. Så skal jeg ned og se, okay, hvad vil kunden gerne give i dag? Kunden vil gerne udbetale 200 kroner til mig, og en afdragsordning i 24 måneder. Så det vil sige, at kunden skal betale 150 om måneden, plus de 199, det vil sige 349 i alt. Men den jeg skal kigge på, det er den her, fordi telefonen vil lave nu. Så jeg skal tænke 24 måneder, 150. Så går jeg herind, vælger 24 måneder, finder 150, 24 måneder på listen. Den er stadig rød. Jeg skal ned og sige, at det er med terminalsalg, med eller uden. Det er med. Den blev grøn. Her der er alle de der ekstra. Lige nu har vi en kampagne på den her. Den kan man lægge på gratis. Og der er Mofibo, film og serier her også. Det kan man lægge på, hvis kunden har. Altså det smarte ved den grønne er jo sådan, den hjælper med at huske alt. Det er både og, ja. Ja. Jo, ja. Altså den siger, hey, der er noget, du ikke har trykket på endnu. Ja, præcis. Der er alt muligt saldomax, der er spærringer, der er blokeringer og alt muligt. Så kommer vi herned. Hemmelig nummer. Kunden ønsker hemmelig nummer. Det skal man vælge hernede. Her, inde i terminalsalg, der skal man taste telefonens e-mail-nummer. Alle telefoner har et specielt nummer, og hvilken mærke det er. Så jeg ved ikke, om vi kan gøre det, ellers kan jeg lige hente en telefon, så vi kan gøre det. Bare lige for, at vi kan komme